Nu vil jeg gerne anbefale en video. Det er fra en kunstner, som hedder Anna Wise, og sangen hedder Go. Det, jeg synes er fedt i den her video, det er, at hun performer den her sang live, hvor hun leger med nogle effekter. Det synes jeg er super godt udført.